Jeg kravler op på den første platform heroppe i 9 meters højde. Herfra vil der spontant gå ild i manden. Og så må vi se, hvor lang tid han kan holde, inden han bliver for varm og bliver nødt til at hoppe ned i poolen. Den menneskelige fakkel, mine damer og herrer. Er I klar til den menneskelige fakkel? Det skal absolut ikke prøves derhjemme. Hvorfor ikke? Du